alle sammen og hjertelig velkommen til denne video. I dag der skal vi lave en tag, der hedder All Around Tag. Og jeg er blevet tagget af Stephanie, som jeg lavede en collab med her tidligere i februar. Der er omkring de 10-11 spørgsmål, som jeg gerne vil svare på. Og ja, jeg synes bare, det var ret hyggeligt tag, og så giver det også lidt mulighed for at lære mig lidt bedre. Det første spørgsmål det er, vil du helst købe én dyr ting eller flere billige ting? Der hælder jeg nok til at købe én dyr ting, fordi at mange billige ting kan godt være lidt dårligere kvalitet. Ikke alle ting. Der er nogle billige ting, der kan køre i god kvalitet. Jeg begynder at være lidt mere kvalitetsbevidst angående, hvad jeg bruger mine penge på. Og jeg vil rigtig gerne bruge mine penge på noget, jeg ved, der holder. Så jeg er begyndt at være lidt mere kvalitetsbevidst og tænker over, hvad jeg bruger mine penge på, så jeg ikke bare køber alle mulige små ting, som jeg slet ikke kommer til at bruge alligevel. Så jeg vil hellere have én. Spørgsmål nummer to, det er, hvad sagde folk, da de fandt ud af, at du var YouTuber? Umiddelbart så tog de det super, super positivt. Jeg har ikke fået nogen dårlige kommentarer endnu overhovedet. Jeg har nok kun sagt det til en 5-6 personer, og det er mine et par venner og nogle veninder. Og ja, de har taget rigtig godt imod det indtil videre. Der er ikke ret mange, der ved det, eller så har de i hvert fald ikke sagt det til mig endnu. Så det er ikke noget, jeg går rundt og snakker om hele tiden eller sådan noget. Fordi der er nogle mennesker i min klasse for eksempel, at der har en lidt mærkelig holdning til det. Så det er ikke noget, jeg går og prøver med. Lad os sige det sådan. Der er ikke ret mange, der ved det, så jeg har kun fået positive kommentarer indtil videre. Så ja. Jeg tager det lidt, som det kommer. Jeg er ikke en så stor YouTuber endnu, så det er ikke noget, der er som... Jeg er ikke så meget inde i det der med, at folk de ved, at jeg laver det endnu. Spørgsmål nummer 3. Er du mest til kontanter eller kort? Jeg er faktisk mest til kort. Der er et par undtagelser, hvor jeg godt kan lide at bruge kontanter. Det er, hvis jeg skal købe nogle små ting, f.eks. noget til en 10'er eller sådan noget, så kan jeg godt lide at have en 10'er i pungen. Hvis jeg er i byen, og jeg skal bruge en 20'er til garderoben, så kan jeg godt lide at have det, i stedet for at skulle fikse med mit kort hele tiden. Ellers så kan jeg godt lide at bruge mit kort, så jeg ikke skal gå med flere hundrede kroner i min pung hele tiden. Så jeg kan rigtig godt lide at have mit kort. Nummer 4. Hvad størrelse bruger du sko? Ja, nu skal I høre. Jeg er en meget høj pige, ergo jeg har meget store fødder, så jeg bruger størrelse 41 sko. Og umiddelbart, når man kigger på mine fødder, så tænker man ikke, at jeg bruger størrelse 41. Jeg er 1,76 høj, og det gør også, at jeg har meget store fødder. Og jeg synes, jeg har meget store fødder i forhold til mine veninder, der ligger på de 8. mellem 38 og 40. Måske nogle af dem har mindre fødder. Det kan jeg ikke helt udtale mig om. Det kan jeg ikke helt huske. Men umiddelbart så har jeg også stået fødder. Spørgsmål nummer 5. Hvad er din yndlingsparfume? Og jeg har den lige her. Og det er Lady Million. Og den er super, super god. Mm. Jeg tror ikke, jeg har noget parfume på endnu. Jeg elsker den virkelig, virkelig meget. Jeg har brugt sådan en god fjerdedel, en tredjedel af den, og jeg har faktisk haft den i super, super lang tid. Men det her, det vil altid være min yndlingsparfume af alle. Den dufter så sindssygt godt. Jeg har ikke rigtig fundet nogen parfume endnu, der slår den her parfume. Så hvis du ikke ved, hvordan Lady Million parfumen den dufter, tjek den ud virkelig. Du vil ikke fortryde det, den dufter så godt. Nummer 6, det er, om du er højre eller venstrehåndet. Og jeg er højrehåndet. Ja, jeg er fuldstændig total spasser, handicappet med venstrehånd. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Det, nej. Det kan jeg ikke. Nummer 7, en gammel dame falder over vejen. Hvad gør du? Hvis der er nogen, der allerede er henne ved hende, inden jeg når derhen, så er det selvfølgelig dem, der hjælper hende. Men hvis jeg er lige ved siden af jer, der er en, der vælger, så kan jeg selvfølgelig godt finde på og hjælpe hende op på benene igen, hvis det er det, der skal til. Altså, hun kan jo ikke bare ligge ned på vejen, vel? Selvfølgelig vil jeg hjælpe hende. Hun kan ikke bare ligge på vejen. Altså, hvis hun ikke kan komme op og stå selv, så vil jeg selvfølgelig hjælpe hende. Og jeg vil nok også sådan reagere, hvis der er en, der falder ved siden af mig alligevel. Så jeg tror bare, at jeg vil hjælpe hende op igen. Dit go-to outfit. Mit go-to outfit, det er et par jeans, en top eller en t-shirt, og så en skjort udover. Og så har jeg nogle Converse eller mine støvler på. Det er sådan det sikre valg, jeg har. Det er mine skjorter og jeans med en eller anden random t-shirt eller top indunder. Og så en statement halskæde for glitter. Det er altid en nødvendighed for mig. Nummer 9, det er, vil du helst have en lækker, men dum kæreste eller en grim, men sød kæreste?
Selvfølgelig vil man gerne have en kæreste, der ligger. Selvfølgelig vil man det. Men hvis han så er dum på samme tid, hvor han er egoistisk og slet ikke tænker på dig, og han bare ikke rigtig støtter dig, det du vil, så... Nej. Så vil jeg hellere have en grim, men sød kæreste, men jeg synes bare ikke, at man kan sige det om folk. Hvis jeg skulle vælge mellem det, der stod her, så vil jeg hellere have en grim, men sød kæreste, fordi at det er egentlig det indre, der tæller i sidste ende. Selvfølgelig vil man gerne have ens kæreste lækker. Selvfølgelig vil man det. Man skal gå og kigge på ham hele tiden alligevel. Men jeg vil hellere have en sød kæreste frem for en, der er egoistisk eller ikke er der for mig. Så. En grim, men sød kæreste vil jeg hellere have. Nummer 10, det er din yndlingsdag. Min yndlingsdag, det burde jo i princippet være min fødselsdag. Burde det ikke? Det er lidt mere eller mindre klichésvar at vælge sin fødselsdag, men jeg synes faktisk ikke, at det er min yndlingsdag på året. Det er en rigtig, rigtig god dag, det er det, men det er ikke fordi, at jeg blev fejret sådan helt voldsomt meget, og jeg føler ikke rigtig, at jeg blev ældre på den måde. Det er ikke min yndlingsdag på året, lad os sige det sådan. Jeg vælger nytår, fordi at det er en hel dag med fest og farver, og man tilbringer tiden med nogen, man rigtig godt kan lide, og man vil være sammen med i det nye år også, og man kan fejre, at det bliver et nyt år, og man kan starte på en helt ny dagen efter. Så jeg tror, at jeg vælger nytår som den bedste dag på året. Så der står ikke rigtig noget tal ved det her spørgsmål, men der står, hvem skal lave det her tag. Umiddelbart kan jeg ikke lige tænke på nogen, der skal lave det her tag. Du må selvfølgelig gerne prøve at svare på spørgsmålene, og så skrive dem i kommentaren eller noget. Du behøver ikke at skrive dem i kommentaren for den sags skyld. Det behøver du ikke. Det er helt op til dig selv. Men hvis jeg kommer i tanke om nogen, jeg gerne vil tagge, så skriver jeg dem selvfølgelig ned i beskrivelsesboksen. Så tjek dem ud, hvis jeg har tagget dig nede i beskrivelsesboksen. Ellers så synes jeg bare, at du må have en rigtig god dag, og at du kunne lide videoen. Og husk at give den et like og det hele. Det vil betyde rigtig meget, og så ses vi bare i min næste video.